Hej og velkommen til min version af Trøjborg Bryg. Det første Niels han møder på mit interface, det er den her adgangsgivende side, som er meget simpel. Han trykker selvfølgelig før 2003. Herefter kommer han ind på forsiden, hvor han møder et genkendeligt ansigt, nemlig maskotten Fritz, som også er på ølene. Han møder også en genkendelig tekst, som også er på ølene, altså den her rullende tekst. Den har jeg skabt med en mark, og så har jeg sat en skoldemarm på, så det går lidt hurtigere. Og det er altså for at skabe noget opmærksomhedsfangende. Så går han videre til det her banner, som er en collab med noget lokalt og noget fodbold, som Niels skal op i, nemlig AGF. Den blå her, det er den samme farve, som der er i Fritz's bukser, og den grønne den samme, der er i hans trøje. Så går han videre, hvor han møder nogle gode stemningsbilleder, som skaber en god følelse indeni med social sammenhold. Og her bliver han altså lidt videre med en call to action knap til eventsiden. Så scroller han videre og møder her Trøjborg Brygs vision med miljøvenlighed og naturen i tankerne. Niels han besøger den her burgermenu-knap, som altså er lidt anderledes end hvad han ellers møder, og så går han ind på frie varianter. Her mødes han af en tegnet øldåse, der skaber lidt formkontrast i forhold til de ellers skarpe linjer. Så møder han genkendelige farver og selvfølgelig dåserne i skarpe, tydelige billeder. Der er en call to action knap, hvor man kan besøge shoppen. Og her har jeg altså lavet noget helt andet på mobilen, hvor jeg har lavet sådan en akkordeon og menu, som man kan åbne og lukke. Og den måde, jeg har gjort det på, det er, at jeg har lavet en mobilmenu, og så har jeg lavet en desktop-menu, og så har jeg sagt display none til den menu, der ikke skulle vises. Yes. Og så kan Niels altså gå videre og besøge shoppen, og her der møder han altså igen en genkendelig mønster fra forsiden, og ellers så relevant information i forhold til, hvad han skal bruge for at kunne købe det her. Så kan han gå videre til den her oplevelsesside, hvor han genkender layoutet nu for de andre to sider med den her store overskrift og sådan noget blødt tegnet. Så kommer han lidt videre her og ser, hvad det handler om. Og her møder han altså også et genkendeligt layout fra forsiden, hvor at det er de her gode stemningsbilleder, der minder ham om noget godt. Blindsmagning, det fanger hans opmærksomhed og viser, at de er sikre i deres sag med den gode smag, som Niels han søger. Og i forhold til frie arrangementer, så er det socialt og hyggeligt selv uden alkohol, hvilket også er en af Niels' bekymringer. Og så er der galleriet for neden, der viser en stemning og gode stunder, der bryder det tabu, Niels tvivler på i Value Proposition Canvas. Så er der vores historie, som er en beskrivende tekst med relevant information, der møder Niels' forventning om et mikrobryggeri, der ved, hvad de laver. Der er et stemningsbillede, der er hyggeligt, lokalt, kærlighed, familie, venner, den følelse Niels han får. Så er der den her vores visionsside, hvor at Niels han møder et mikrobryggeri med en plan, der er altså tanker bag det alkoholfri øl, og det vil han også gerne vide hvorfor. Han tænker tilbage på den side med eventsene, og det kunne være sjovt nok at komme ind og høre et foredrag om, hvorfor de netop har valgt at arbejde med alkoholfri øl. De her to sider, de afsluttes begge to med Trøjborg Bryg, som om at det var for et brev, altså fra Trøjborg Bryg til Niels. Så er der den sidste side, som er Nyd livet frit. Og her mødes han altså en interaktiv side, hvor han både kan få relevant information og også lave noget på. Han får bekræftet, at det sundhedsmæssige, han søger i siden. Og her tænker han tilbage på at kunne gå til yoga ved det der frie arrangement, møde nye mennesker, være sund og drikke en alkoholfri øl, der smager godt, uden at få det dårligt dagen efter, og samtidig få noget motion. Jeg har haft en del problemer med de her flipkort i forhold til det kodningsmæssige, men det skulle løse sig med en masse diver. De burde også se ok ud på mobilen og være i midten, men der skulle bare en masse diver til. Jeg har generelt valgt at arbejde meget med Flexbox, fordi det er det, jeg har lettest ved, eller føler mig tryg i, men jeg vil helt klart udfordre mig selv med grid i fremtiden.